skulle lave fiskeburger, og i den kantine, hvor hun arbejder, så var der ikke glade miner. Men det har vist ændret sig. Se her engang, hvordan den ser ud, når den bliver skabt. Fiskeburgeren med fiskefrikadelle, rejer og andet lækkert snask. I kan se mere mad fra Dorte Asbjørns side, når vi sender Fod på væggen mandag kl. 11. Vi skal nemlig en tur i køkkenet med kogebogsforfatter Dorte Asbjørn. Hej Signe. I dag der skal vi lave fiskeburger. Vi kender godt den der med, fisk er sundt, og vi skal helst have det flere gange om ugen. Og det er ikke altid lige sjovt at lave det samme hele tiden. Den, som jeg har valgt med fiskeburger, det er en stor... Jeg laver en stor fiskefrikadelle, og så putter jeg den ind i en burgerbolle for at gøre det lidt anderledes. Hertil der skal vi have en rigtig hjemmelavet remoulade. Den laver jeg med... Hvor jeg blander med lidt piccalilli i lidt fromage frais. Og du kan, også, du kan egentlig temperamentsspørgsmål blande op med græsk yoghurt, A38 eller hvad du nu godt kan lide. Ja. Det viser jeg dig lige senere. Jeg ved jo, at du arbejder i en kantine, og at du har også har serveret det her i kantinen. Hvordan reagerede de på det første gang? Første gang, der mente de, at jeg måtte have noget andet ved siden af. Vi skulle ikke kun have fiskeburger. Nej, lyden af det var bare ikke god. Nej, det var noget helt forkert. Og hvis det var fiskeburger, så skulle det have været en paneret fisk, som der lå i. Ja, fiskefilet. Ja, en fiskefilet. Så da jeg kom med det her, der var der lidt skepsis. Men det er der ikke mere. Nu har de prøvet det. Så det jeg selv gør, det er, at jeg har min... Normalt så vil jeg riste dem, mine små boller. Og der har jeg valgt nogen med nogle grove fiber i, som vi kan bruge. Så skal vi have en bund af salat. Og der har jeg det hedder hjertesalat. Det kan være hvad som helst. Det kan være iceberg, det kan være, ja. Skal det smøres med noget? Nej, det gør jeg ikke, fordi at vi laver den her remouladen, og remouladen putter jeg ned i bunden, fordi så har du fedtstoffet liggende dernede under. Så den kan blive lidt dejlig, så den kan blive blød, ja. Svampet. Remouladen, der tager jeg piccalilli. Når man først lærer at bruge det, så bruger man det også til dressinger. Og det er jo det består jo af en hel masse grøntsager, der er blandet sammen. Det er sådan et pickles. Ja, som egentlig er hakket. Og så tager jeg lidt fromage frais. Og det her, det kan man jo bruge både som det er her, eller blande det op med noget, ja. Ikke? Nu vælger jeg at blande den lidt op i her. Man kan også, hvis nu man siger, at jeg vil meget, meget gerne have den remoulade, som jeg plejer at have, fordi den er jeg altså så glad for. Hvis du så synes, at den er lidt for fed alligevel, så kan du jo gøre det, at du kan tage din remoulade, og så kan du blande den op med lidt af det her. Den bliver lidt tyndere i det, men den bevarer lidt af smagen, men knap så meget fedt. Og det er altså noget med, at vi er vanedyr, når det gælder vores smagssans. Jeg tror, det er meget, meget svært, når vi først har en eller anden, en eller anden, det kan jeg godt lide, så er det ligesom, vi skal overbevises rigtig meget om at prøve noget nyt. Hvis man har spist remoulade fra den velkendte tube i hele sit liv, så skal det være så den samme. Så er det en overvindelse, det der. Det jeg gør, jeg smager den en lille smule til, og det her gør jeg i dag med lidt asiavand. Det kunne også være lidt syltet agurker. Den giver lidt af den syrlige smag, uden at være helt sur. Ja. Så den putter jeg ned i også. Se her, nu ligner det jo en almindelig remoulade. Er det godt til andre dressinger, eller er det typisk det her remouladelignende, at det er godt til? Altså, du kan jo sagtens bruge den til fisk. Men nu tænker jeg på det der vand, det der den der græskarvand. Det kan du sagtens også, hvis du laver, i stedet for en olie af eddike, og du gerne vil have den en lille smule syrlig, så brug, eller lidt, ikke syrlig, lidt mere sød, så kan du sagtens bruge vandet herfra, ja. Og så blande op med den her. Den kan du jo samtidig også bruge til fisk, det var det, jeg ville lige have sagt. Hvis du laver en fiskefilet eller et eller andet, og du vil have noget sovs til, der ikke skal være en persillesovs, så gør den her lidt tyndere, og så har du faktisk en rigtig lækker kold sovs. Jeg vælger så, hvor vi normalt mange gange i burger, der putter vi det her ovenpå. Så nu putter jeg det nedunder, fordi så har min frikadelle lidt at lægge fast på. Ja. Så den har jeg her. Så sætter jeg lige resten heroppe i. Og det er simpelthen en helt almindelig fiskefrikadelle, noget fiskefars, du har købt? Det er den, jeg har her. Det er fiskefars, som jeg har købt, og så har jeg rørt det op med en lille smule karry, for at give det en lidt anden smag. Når jeg har farsen, og jeg skal forme den, så gør jeg mine hænder fugtige med vand,
og så former jeg den, fordi ellers kan den godt være lidt svær at få ned i sådan en flad en. Så steger jeg den meget hurtigt lige på panden, og så vender den, og så skruer jeg ned, og så lige lader den stå et par minutter og stå og simre. Ja, for de bliver jo lynhurtigt brændt, der ved ja, jeg. Ja, det gør de nemlig. Så de skal bare lige vendes en gang. Og hvis det er, at man har lidt svært ved det, så gør paletten en lille anelse våd. Men ikke så våd, så det hele det sprøjter op derovre. Så kommer jeg lidt salat på. Det giver også en pæn farve med karien. Det giver noget helt andet. Og der kunne vi jo, vi har før været inde og snakke om gurkemeje. Altså ja. hvis det er farvestoffen alene, man snakker på, kunne man også have brugt gurkemeje. Så lægger jeg det her på. Så har jeg taget lidt porre. Fordi jeg vil gerne have lidt, skal vi sige, lidt løgsmag. Den her, den har jeg så ristet i en lille anelse soja. Ja. Men det er kun porre? Det er ikke kun løg ren porre. Man kan også blande dem med rødløg og så videre. Det er ikke sikkert, alle børn de synes, at det her det er lige sjovt. Nej, nu er vi ved at være ud over kanten for, hvad så, de kan være med til. Men man kan jo vende om og sige, at det er det øjeblik, hvor du laver det her. Der kan du jo have børnene med, og så kan man jo egentlig selv vælge, hvad vil du have ind i. Og hvis det er til aftensmåltid derhjemme, så kan man jo have det som lave selv burger, ikke? Hvor man har det hele stående. Og så fordi så vælger du jo egentlig bare, hvad du selv vil have. Og typisk forbinder vi jo sådan fiskfadeller med et stykke rugbrød, ikke? Det er der, vi plejer at få det til. Ja. Kommer vi lidt tomat med? Er det også egnet som madpakke, det her? Eller vil den blive lidt... Nej, du kan sagtens bruge den som madpakke. Hvis du bruger den som madpakke, så vil jeg synes, at du skulle tage salaten ud, og så have et salatblad, som du så tager med og kan lægge ind i næste dag. Og tomaterne, dem skal du tage med ved siden af, fordi det kender vi godt. En madpakke med tomat i, så det eneste, vi næsten fornemmer af tomaten næste dag, det er den saft, der kommer. Så. Og så har jeg så lige valgt her at pynte med lidt rejer også. Det er jo, man kan kalde det et luksus. Ja. Fordi det er jo mere, hvis man synes, at der skal lige lidt ekstra på. Ja, og man lige har nogle i fryseren. Ja. Og så hvis du serverer den hjemme, og du har lavet den færdig, så lad være at lægge den helt ovenpå. Læg den ved siden af, fordi så kan du stadigvæk nå at se, hvad der er inde i. Det var noget, så skal vi en tur i køkkenet med Dorte Asbjørn. I dag, der synes jeg, vi skulle have lidt fisk, lidt forret og lidt forkælelser. Så vi siger, det er de tre F'er. Det jeg vil lave, det er, at jeg vil vise jer to ting, hvorpå man kan gøre det. Jeg vil lave en lakserulle med lidt forelmusse nede i, som kan bruges som rigtig lækker forret. Den kan også bruges som en salat. Og så vil jeg tage de samme tilbehør, og dem vil jeg putte ind i en wrap, som kan laves dagen i forvejen. Den kan bruges som en frokostret, en aftenret, eller du kan tage den med i madpakken. Det jeg har allerførst, det er, at jeg har en, røget forel. Den kan man jo købe hver kompakket, ikke? Så ligger de i køledisken. Ja, de ligger som regel i to af hver. Den gør jeg så simpelthen det, at jeg moser den med en gaffel, fordi den skal bruge til musen. Og musen, den blander jeg så med lidt græsk yoghurt. Som du har stående her. Den har jeg lige. Sådan en 10% sag, som man jo også kan få i 2%, hvis det er det, man vil have. Du kan også bruge kvark som i stedet for. Altså, det er... Den jeg har valgt her, det er fordi, hvis jeg for eksempel laver den og skal bruge den som en forret, og jeg vil gerne have, at der skal være lidt ekstra, det vil sige, at jeg kan fryse lidt af det, så vil jeg egentlig helst bruge den, fordi den er lidt mere fed, så den holder lidt mere på selve mussen her. Så jeg blander lidt af det ned i. Men kan man fryse det her, siger du? Det kan du sagtens. Jeg har lavet nogle her, som jeg vil vise, hvordan, fordi hvis de bliver frosne, så er de faktisk meget, meget nemmere og anret, og det ser flot ud. Så jeg smager det til med lidt salt og peber, og så putter jeg lidt sød chilisauce i. Ja. Ikke ret meget, fordi at der skal bare lige være. Men ikke noget med citron? Det kan du gøre. Du kan også putte lime i. Limevand, der giver en rigtig lækker smag, fordi lime mange gange tager lidt af den der fede smag, der ligger i lidt af fisken. Jeg tager lige lidt salt og peber. Men den her søde chilisauce, den er god, for den giver smag, uden at det bliver ligefrem stærkt af det. Ja. Det gør det jo ikke vel. Den runder lidt, på det, du har brugt af den græske yoghurt. Så nu har jeg mussen her. Ja, det tog ikke mange sekunder.
at lave det. Det var den. Den kan du egentlig også, hvis du spæder den lidt mere, så kan du bruge den som en fiskesauce. Ja, altså med mere yoghurt. Mere yoghurt, og hvis du har den her og synes, at nu smager det lige præcis, som det skal, og hvis jeg putter mere yoghurt i, så vil du føle, at det bliver fed, så kan du putte lidt mælk ned i, så bliver den lidt tyndere i det, og så har du egentlig en lækker sauce.